Vi står i dag i Det Kongelige Biblioteks udvidelse, kaldet Den Sorte Diamant, på Havnefronten i København. Bygningen fik sit kælenavn, Den Sorte Diamant, allerede under bedømmelsen af den europæiske arkitektkonkurrence. Og det er selvfølgelig et apropos til den blanke granit, som diamanten er beklædt med. Den blanke granit reflekterer byen. Det er virkelig en spejl af byen. Så på en eller anden vis er bygningen et billboard af det liv, som byen er omkring diamanten. Bygningen er et skrin over den danske kulturarv. Det er en monolit, som har sit indhold med alt, hvad der er vores baggrund for at være den nation, vi er i dag, og det samfund, vi er i dag. Så det er en formidler af vores baggrund i forhold til det virkelig at sætte nogle afsæt til det, der er vores fælles fremtid. Bygningen er i sit udtryk meget stringent, præcis, når man ser det udefra. Når man kommer ind, så oplever man en kontrast, hvor det menneskelige, det sjælelige, det sanselige i langt højere grad kommer i spil. Vi står i atriet her med de meget bølgede og bevægede balkonforløb, som er med til at give kontrasten til det ydre. Men alt, og ikke mindst formen i atriet, hvor vi står nu, har sin beskrivelse og sin forståelse af den måde, lyset falder på. Der er det store vinduesparti ud mod havnen, og så er der nok så afgørende et ovenlys, et skylight, hvor lyset kommer ganske nuanceret ned og ligger sig ud, folder sig ud over de bølgede betonbalkonforkanter. Betongen ikke mindst ser vi som det helt ærlige materiale. Bygningskonstruktionen er beton. Vi lægger det frem i forreste række, så det bliver en synlig faktor, det bliver et synligt materiale. Man kan jo sige, at beton på mange måder det er et formet naturmateriale. Vi synes, det er et enormt flot og elegant materiale. Her der er det en hvid cement, der er blandet i betonen, så man får den der meget silkebløde farve, kontekst og aflæselighed i materialet, med en svag afsyring i overfladen, så det kommer til at stå meget, meget præcist og silkemæt og blødt i sin overflade. Nu står vi på en af gangbroerne i atriet. En af gangbroerne, der forbinder de to læsersals sider. Det, der er kendetegnende her, er de bølgede balkonforkanter. Hvis man kigger lidt nærmere på dem, så kan man se, at de er dobbelt krumme. Det vil sige, at de både bølger, men de er samtidig også skrå. Det i sig selv er en udførelsesmæssig, vanvittig, udfordrende situation. Der var afsat over 10.000 koordinatpunkter i de formopbygninger, man gjorde. Det er ganske mange. Altså, betonen er jo en sidostøbt. Det vil sige, at der skal være punkter for, at man kan bukke, og man kan udføre selve forskallingen til støbningen. En af de andre store udfordringer er selvfølgelig i og med, at selve balkonforkanten er dobbeltkrum, så rent teknisk, når man fylder betonmaterialet ned i formen, så opstår der en masse små luftbobler. Hvis man har den normale kontekst, hvor ting er i lod, så kan man vibrere og få luftboblerne til at forsvinde. Det er ikke den samme umiddelbare situation, når tingene hælder og er skrå. Nu har vi bevæget os over i den bygning, der kaldes for Fisken, på grund af dens form. Og her er der arbejdet med det, vi kalder for bygningsintegreret kunst. Vi synes, bygningsintegreret kunst er interessant, fordi det giver en ærlighed. Altså kunsten og arkitekturen smelter sammen og bliver et symbiosum, hvor det komplementerer hinanden. Det kræver nogle robuste kunstner, og selvfølgelig ser det som en udfordring. Diamanten blev indviet i 1999. Det er cirka 16 år siden. Og det, der har været enormt positivt at opleve, det er, at mange af de tanker, vi som arkitekter havde, dengang vi arbejdede med projektet, dem ser vi folde sig ud stadigvæk. Ikke mindst, at bygningen er blevet den kulturfaktor i København og i Danmark, som vi havde en drøm om. Det er blevet en destination i København, hvor mange kommer, uanset om de har behov for at gå på et bibliotek eller ikke har, så er det et sted, man mødes. Dertil så oplever vi, at biblioteket stadigvæk er et besøgssted fra mange steder i verden. Når man planlægger nye biblioteker,
uanset næsten hvor, så er Det Kongelige Bibliotek i København en af de destinationer, et af de biblioteker, man besøger for at lade sig inspirere og for at få idéer til, hvad man laver fremtidens bibliotek.